Skagen Sandblæseri og Skibsservice blev etableret i 1984 med overfladebehandling af skibe som hovedbeskæftigelse. Med tiden er der sket en stor udvikling med specialisering inden for alle typer af industriel overfladebehandling og mobile projektopgaver. Et af områderne, hvor vi i dag er højt specialiseret, er overfladebehandling af emner til vindmølleindustrien, hvor vi udfører alt lige fra sandblæsning, laminering, slibning og lakering til finish og slutmontering. Vi har siden 2004 udført overfladebehandling af mere end 14.000 vindmøllevinger og på langt over 1 million kvadratmeter vindmølleemner i stål. Overfladebehandlingen udføres i moderne og miljørigtige faciliteter i Sæby, Aalborg, Hedensted og i Nakskov, hvor vi ud over vores faciliteter til vindmøllevinger råder over 2500 kvadratmeter sandblæser og malerhaller samt 50.000 kvadratmeter indhegnet og befæstet oplagringsplads. Håndteringen af de til tider meget store og tunge emner foregår for det meste med eget materiel. Vi kan let håndtere op til 60 ton, og ved behov for yderligere løftekapacitet eller løft over kaj, samarbejder vi med Nakskov Havn, som har kapacitet på op til 100 ton. Skagen Overfladeteknik i Hedensted er et datterselskab af Skagen Sandblæseri og Skibsservice med kompetencer og know-how videreført fra moderselskabet. Vi har i alt 5.000 kvadratmeter topmoderne faciliteter, hvor alt arbejdet udføres i et kontrolleret miljø uden eksponering af vejrliget ved transport imellem de forskellige processer. Vores kunder tæller blandt andet Siemens, Vestas, Nordex og andre store operatører inden for vindenergi. Da vindmøller designes til en levetid på minimum 20 år, stilles der store krav til alle faser i produktionen, som skal kunne dokumenteres fra modtagelse af råemnet til levering. Vi arbejder derfor efter de højeste standarder i branchen og er ISO-certificeret i såvel kvalitet som miljøledelse. Vores kvalitets- og Frosio-inspektører fører tilsyn med alle faser i overfladebehandlingen og varetager kvalitetssikring igennem hele produktionen. Vi har siden 2002 udført overfladebehandling af Storstrømsbroens bærende konstruktioner. Et areal på i alt 80.000 kvadratmeter. Denne entreprise kræver stor erfaring, idet tilgangen til sandblæsning og maling sker via et hængestillads på broens underside. Overfladebehandling af specielt vej- og jernbanebroer kræver udover stor erfaring og ekspertise også store krav til koordinering og trafiksikkerhed, så broens brugere ikke udsættes for gener under entreprisens udførelse. Ved renoveringen af passagernedgangene på Hovedbanegården i København var der særligt store krav til tog- og jernbanesikkerhed, hvor specielt uddannede medarbejdere koordinerede det nødvendige arbejde i og omkring togsporene. Opgaven var at sandblæse og male broen uden gener for de op mod 1000 tog og 100.000 passagerer, der dagligt færdes under og over broen. For at undgå støj, støv og lugtgener blev der konstrueret specialtelte, hvor overfladebehandlingen foregik i et kontrolleret miljø. I 2010 blev broklapperne på Langebro renoveret. Broen blev totalafrenset ved sandblæsning og påført et malingssystem med en forventet levetid på 20 år. Lokationen i Københavns centrum samt klapfagene svært tilgængelige placeringer nødvendiggjorde en kompakt byggeplads ved brofæstet og på pram, hvor specialudstyr og materiel blev bukseret frem og tilbage imellem kaj og bro under entreprisens udførelse. Arbejdet blev udført fra et hængestillads, som blev specielt konstrueret således, at stilladset kunne følge med broklapperne op i lodret stilling, når broen blev åbnet for de sejlende skibe. For at opnå de bedste miljø- og kvalitetsforhold under overfladebehandlingen blev stilladset inddækket, og der blev etableret udsugnings- og affugtningsanlæg. Processen blev fulgt op af kvalitetskontrol under hele projektets forløb.
Skagen Sandblæseri og Skibsservice er i dag Danmarks førende inden for overfladebehandling, og med vores store erfaring og ekspertise kan vi løse enhver opgave, hvor overfladebehandling er en del af entreprisen.